Jeps, vi har så valgt at analysere købsadfærden på B2B-markedet for Montanas kunder. Og der vil vi selvfølgelig lægge ud med de eksterne forhold, som påvirker købsadfærden. Der er de politiske forhold i Danmark. Og også fra statens side kan man se, at i Danmark der bliver der lagt et stort pres på virksomhederne, da staten har forventninger om, at man har miljøansvarlighed, altså man er miljøansvarlig som virksomhed, og det ses også i lovgivningen, der sætter krav til virksomheders miljøudledning. Derfor er der altså også en tendens til, at virksomhederne de investerer i miljøvenlighed, fordi det sender et godt signal og er en del af det danske samfund. I forhold til den teknologiske udvikling, den er høj den har en høj standard i Danmark, da man har en høj velstand, og derfor er der altså økonomi til at udvikle disse forhold, og det stiller så højere krav til virksomhederne, som bliver nødt til at følge med den teknologiske udvikling, for at de kan tilfredsstille kunderne i forhold til konkurrenterne, altså de kan lave de bedste produkter, eller mest attraktive produkter i forhold til momentet, der gør sig gældende. De økonomiske forhold, der har vi valgt at komme ind på, at Danmark er i et lille økonomisk opsving. Altså et lille økonomisk opsving i BNP-væksten, ikke lige så højt som økonomerne ønsker. Det har de heller ikke været, altså den har Danmark heller ikke været de seneste år, men altså man kan se på forbrugerprisindekset, som ligger på 1 i øjeblikket, hvor vi er nået halvvejs af året, så det og man ønsker jo en forbrugerprisindeksvækst på 2, så derfor er man altså i den rigtige retning i forhold til forbruget. Og det er jo selvfølgelig positivt for virksomhederne. Det betyder så også det her med, at man vil gerne investere i nye ting, og det kan jo komme contract-gruppen fra Montana til gode. Så er der de kulturelle forhold, hvor vi tænker på, at i det danske samfund, der har man et servicesamfund, et kompetencesamfund, der gør, at man er meget opgaveorienteret som virksomhed, og det betyder, at man skal, det her med, at man skal være omstillingsparat, og det vil også sige, at man har en flad organisationsstruktur. Og i og med, at man har det, vil man selvfølgelig gerne have medarbejderne, også på grund af den stigende globalisering, vil man gerne have medarbejderne til at kunne præstere de bedste resultater, og det gør man ved at skabe et godt klima fra ledelsens side af. Det bestemmer, hvilken psyke, som medarbejderne besidder, og det vil så skabe resultaterne, alt efter om de har en plus- eller minus-psyke. Og for at man kan skabe det her gode klima, så kan de sociale forhold, som et produkt fra virksomhedens side af kan have, altså det kan forbedre det her klima, og i og med også psyken. Og det kan igen komme Montana til gode. Så er der de organisatoriske forhold. Ja, der har vi tænkt lidt på, at Montanas kunder efterspørger kvalitet frem for pris, og det her, som de også selv nævner, hvis de bare ønskede en reol, kunne de bare gå ned i IKEA, fordi der er den jo meget billigere. Så i og med, at Montana har en meget høj prisklasse, så må deres kunder ligesom have en procedure omkring det. Altså de må være meget bevidste om, hvorfor det lige er Montana de har, og så må det være en af deres procedurer, altså at de skal have kvalitet frem for pris. Og det kan selvfølgelig beskrive virksomheden. Så er der de sociale forhold, og det er jo i forhold til, som vi også nævnte tidligere, det her med, at der oftest vil være en lav organisationsstruktur, så det vil sige, at magtfordelingen den vil være sådan godt fordelt, så det ikke bare er en i organisation, der har magten, eller så vil der ikke være så stor afstand fra bund til top. Og nu vil vi så komme ind på de individuelle forhold, og der kan man sige, at Montana Møbler AS er et forholdsvis ungt, en ung virksomhed inden for møbelbranchen, da de jo har som målsætning at positionere sig mod en moderne klassiker. Man kan også se, at de stammer fra 80'erne, og det er som sagt ungt i forhold til andre klassikere. Det betyder så også, at kunderne må efterspørge noget ungdommelighed, noget nytænkning måske, frem for traditioner, da de så ellers bare havde mulighed for at vælge en anden traditionel møbelproducent fra Danmark, for den sags skyld, som kunne være Kåre Klint, eller Arne Jacobsen, eller Hans J. Wegner. Så det beskriver altså persontyperne. Hvis vi så skal gå lidt mere direkte til købsadfærden,
så kan vi starte med, hvilke købstyper, der ofte vil foretage købet af Montanas møbler. Man kan sige, at det vil nok ikke være et rutinekøb, da markedet er præget af, at det er tendenser, der altså det er ikke funktionelle behov, der opstår. Det er ikke simpelthen ikke fordi, at man når at slide de møbler, man i forvejen har op, men det er tendenserne, der gør, at man indkøber nye inventarer. Så derfor så vil det ikke være et rutinekøb, der finder sted, fordi man jo alligevel har de her inventarer over en bestemt periode. Derimod vil det være modificeret genkøb eller nykøb, som bliver foretaget i forhold til Montanas produkter. Så det er altså den her opstand af nye trends og innovation, som bestemmer købet, altså fordi det så, ja. Og i den forbindelse bliver virksomheden nødt til at forholde sig til de her ting, når de skal foretage købet, og det betyder så, at de professionelle kunder enten foretager et modificeret genkøb eller et nykøb, som jo indebærer, at man er nødt til at søge meget information. Hvis vi så skal tale om købecentret, der kan man sige, at traditionelt inden for møbelbranchen, så er det brugeren fra købecentret, der sætter købet i gang ved, at han eller hun kommer eller opdager, at inventaret simpelthen er for slidt til, at man kan bruge det. Men da Montanas produkter ikke udelukkende har en funktionel værdi, så, og den prisklasse også, som de jo også har, vil det ofte være de mest dominerende parter i købecentret, der vil have størst betydning. Det vil altså betyde, at det vil igen, som vi også nævnte lidt tidligere, at det vil være de her trends og ikke slitagen, altså den funktionelle værdi, der bestemmer, om man går ud og køber et parti eller andre, eller færre møbler fra Montana. Så det vil, i købecentret, der vil det ikke være brugeren, der har den største betydning. Også fordi, at den funktionelle værdi inden for for eksempel en stol, den vil jo være den samme, om den så kommer fra Montana, eller hvor den kommer fra. Så det vil mere være de sociale værdier. Med dem medfølger der også en pris, og derfor er det altså enten køberen, det vil oftest være køberen, der har magten i købecentret, og ellers så, ikke køberen, godkenderen, fordi det er jo ham, der har den formelle og uformelle ret til ligesom at skulle godkende købet og sige, om det er i orden. Og hvis det ikke er godkenderen, som sidder på den primære position, så skal det være influenten, som kan være en af lederne, eller en i bestyrelsen, hvis det er noget af dem, der skal have de her møbler, der siger og influerer de andre parter i købecentret. Og godkender for den sags skyld også. Beslutningsprocessen på B2B-markedet for Montanas kunder, den vil ofte være lang. Altså hvis vi kigger på BuyGrid-modellen, så kan man jo se, at fordi det ikke, der ikke bliver foretaget et rutinekøb i forhold til Montanas møbler, så vil beslutningsprocessen også blive lang. Sådan klassisk set, så har den jo den her rækkefølge, hvor den starter med en problemerkendelse. Men her kan man godt sige, at der vil være en alternativ opbygning af beslutningsprocessen, har vi i hvert fald tænkt på. Først så vil Montana skal skabe et behov for de her kunder. Altså det kunne for eksempel være gennem deres markedsføring, fordi det er jo de her trends, der skaber de her behov. Det vil sige, at der vil ikke være sådan en klassisk problemerkendelse, fordi den opstår ved en funktionalitet. Så det er ligesom Montana, der skaber de her behov for kunden, og fastlægger behovet også. Og når det så er gjort, så er problemet også blevet anerkendt. Det der så sker, det er, at virksomhedens, altså de parter fra virksomheden, der ligesom skal produktspecificere, de tager ud til et showroom eller en forhandler og får en nøjagtig produktspecifikation, eller så gør de det på hjemmesiden, hvor Montana er informationsformidler. Og en søgning efter en leverandør, det vil de jo også have klaret, fordi det er Montana, der skaber det her behov, fordi de ikke har direkte leverandør på det her marked, som de selv nævner i blok 1.
Så er der indhentning af tilbud. Det vil de også gøre ude ved forhandleren eller i showroomsene. På hjemmesiden, som fungerer som sagt som informationsformidler, der kan de også gå ind og finde et nummer, som de kan ringe til, eller en mail, som de kan skrive til, hvis de er interesserede. Så de kan også finde kontakt på hjemmesiden, selv som virksomhed. Og vurdering af valg af leverandører, altså ordrerutiner, leverandør- og ordrekontrol, det vil ske sådan meget traditionelt. Men i hvert fald det, man skal lægge mærke til i forhold til beslutningsprocessen, det er, at den er lang, fordi man foretager et modificeret genkøb eller rutinekøb, og den første del af den, som indebærer problemerkendelse, fastlæggelse af behov, og måske også produktspecifikation, og lidt her i midten også, det er, at det er lidt rodet i forhold til, at det er Montana, der skal skabe det her behov, og ikke funktionaliteten, som det ellers var førhen måske. Og her har vi så tænkt os at fortælle om købsadfærden på B2C-markedet for Montanas kunder. Hvis vi lægger ud med de forhold, som påvirker købsadfærden, der kan vi jo starte med at snakke om de kulturelle forhold. Og der kan man jo sige, at opgaven beskrev, at vi skulle tale om det danske marked, og derfor er det jo danskere. Historisk kan man sige, at der er en stor tradition inden for designmøbler. Det kan man også sige på alle de designere, altså danske designere, som der findes på det danske marked. Og udover det, så kan kunderne, altså det vil sige, at der er mange kunder i den danske kultur, som Montana kan have fat i, fordi de jo laver de her designmøbler. Udover det kan man sige, at det skal være en subkultur, som er præget af en høj velstand, hvor de er meget modbevidste, og det vil også føre til, at socialklassen er socialklasse 4 eller 5, fordi de skal jo være nogle af de mest velhavende, da det er så et ekspensivt produkt. Hvis vi går videre til de sociale forhold, så kan man sige, at altså lige meget hvor man er i verden, så er vi jo sociale væsener, så vi modtager og afsender signaler fra og til vores medmennesker, kan man sige. Dog er Danmark ifølge Hofstedes kulturdimensioner et meget individualistisk samfund. Og man kan så sige, at vi kommer måske engang hjem til hinanden og ser de møbler, som vi har, selvom vi har en relation, som dog ifølge Hofstede er meget kort. Derfor har forbrugerne ofte ingen referencegrupper eller horisontale opinionsledere for den sags skyld. Man kan så sige, at der optræder vertikale opinionsledere meget i det danske samfund, og det kan for eksempel være gennem eller ses gennem livsstilsprogrammer, der findes i Danmark, selv public service kanalerne som DR1 og alle andre Danmarks radiokanaler og TV2-kanalerne, de har programmer, som enten beskæftiger sig eller anmelder livsstile, møbler eller indretninger generelt, altså husstande. På den måde optræder eksperter og berømtheder også som vertikale opinionsledere. Hvis vi så går videre til de personlige forhold, der optræder på B2C-markedet for Montana, så lad os starte med alderen. For at man kan give ca. 10.000 kroner for en reol, så er man nødt til at have nogle penge. Det vil også sige, det har man ofte i socialklasse 4 og 5. For at man når op til de socialklasser, så kræver det som regel en uddannelse, og en uddannelse tager også nogle år. Det vil sige, når man har gennemført den her uddannelse, er man omkring 30 stykker, og også ifølge familiecyklusen på Trygge, altså i vores afsætningsbog, der kan man se, at ifølge familiecyklusen i kapitel 6, så vil et yngre individ, eller et yngre par, som har børn under 6 år, som man har i den her alder, de vil ikke bruge penge på møbler af så høj en kvalitet. De vil mere fokusere på at stable et liv op, få en stabil finansiel situation. Så det vil i stedet for også ifølge familiecyklusen være nogen i alderen af, altså det kan være 35 til 40 og så plus og op til 60 års alderen, hvor man jo går på pension, altså 64 deromkring. Fordi
I den, altså mellem 35 og 60 år, der har man børn, som er over, der er det yngste barn, man har over 6 år som regel. Det vil også sige, at man har fået en familiesituation, som er meget stabil. Man har et arbejde, hvor man modtager løn, og det hele er sådan blevet meget stabiliseret, så man har fået plads til at investere i noget, som har en lidt højere pris og kvalitet. Udover det, som når man begynder at være middelaldrende, altså 50 plus, så har man stadigvæk en indkomst, fordi man stadigvæk befinder sig på arbejdsmarkedet, men man har måske ikke nogen børn længere, som er hjemme, eller som er så unge, så de kan måske ikke selv forsørge sig, eventuelt gennem SU. Det kræver så også, at man har en beskæftigelse, fordi man skal have den her indkomst på, ja, altså som er meget høj. Udover det, så kan det også være, at Montanas kunder, de har en beskæftigelse, som indeholder meget kreativitet, fordi det indebærer jo det her, at det er jo de her designmøbler, som skal skabe de her følelser. Så hvis man bare går efter funktionalitet, så kan man jo bare tage IKEA, hvor man kan få en reol eller et andet stykke møbel til meget billigere penge, som besidder samme funktionalitet. Og ja, som sagt, så skal man jo have den her indkomst. Hvis vi så går videre til de psykologiske forhold, der kan vi så starte med behov. Der kan vi vælge at benytte Maslows behovspyramide til at beskrive, hvilke behov den her målgruppe besidder. Og i købet af Montanas møbler, der vil det ofte være ego-behovet eller selvrealisering behovet, der træder i kraft. Fordi at det er noget, hvor man vil sætte sig ud over ens medmennesker, altså vise, at man har økonomisk overskud. Eller så kan det være, hvis man går meget op i design, op i at indrette sit hjem bedst muligt, så kan det jo være et selvrealiserende behov, som optræder, når man foretager det her køb. Det kan også være, hvis man nu har en god økonomi, men ikke så højt, at man kan bruge 10.000 kroner på en reol, så kan det jo være selvrealiserende i sig selv, at få købt, altså sparet op og få investeret i den her reol. De købemotiver, der så optræder, de er faktisk både funktionelle og sociale. Det kan man jo så sige, fordi det er jo trods alt stadigvæk møbler, selvom der er design over det. Og de sociale købemotiver, der så optræder, det er snob eller veblen. Det igen kommer an på, hvilken person man er. Men det er i hvert fald ikke bandwagon og thrifty, fordi Montana, også hvis man ser på top 10 over de møbelvirksomheder, som sælger mest i Danmark, så er Montana engang på listen. Og det indikerer jo så også, at det ikke er noget, som alle køber. Det er i stedet for sådan noget som Jysk eller IKEA. Og det er jo heller ikke thrifty-effekten. Altså købemotivet. Da prisen den er meget høj. Der er en god chance for, at kunderne har en god forudsat holdning, da Montana gør meget ud af CSR-politikken, og da der er så stor en medieovervågning i Danmark, mange forskellige medier også, og især sociale medier er brugte, selvom det måske ikke lige er der, hvor Montanas kunder de befinder sig, fordi det jo er et meget altså et socialt medie, hvor alle har adgang, så derfor er det også de lavere socialklasser, der har adgang, og måske skræmmer det interessen væk fra de højere socialklasser. Men ja, som sagt, så er der altså en god chance, på grund af, at de gør så meget ud af CSR-politikken. Hvis vi så går videre til deltagerne i en købsbeslutning for et produkt af Montana, så kan man sige, at der er mange deltagere i købsbeslutningen. Ofte så vil det jo selvfølgelig kun være dem, som ligesom skal finansiere det her produkt. Men hvis det er til en familie, så vil konsumenterne selvfølgelig også have en betydning og være deltagere i en købsbeslutning. Så vil forældrene måske høre deres børn ad, som jo er konsumenterne, og influenterne også for den sags skyld, og spørge, hvad de ligesom synes om det her produkt, som de skal indkøbe. Købsadfærden, eller købsadfærd-typen, det vil være et komplekst adfærd, da man er nødt til at have en høj involvering på grund af prisen.
og fordi at hvis man vælger at købe en Montana-produkt, så ser man så kan man se en differentiering i møbelmarkedet. Altså selvfølgelig hvis man går ind og køber et IKEA-møbel, så går man efter den her funktionalitet, og den her funktionalitet er jo ens ved alle møbler, så derfor ser man måske ikke den store difference i markedet. Men hvis man altså går op i den her kvalitet og prisklasse, så er det simpelthen fordi, at man har øje for den her difference, der jo findes i markedet, og så går man altså hen og har et komplekst adfærd. Beslutningsprocessen, den vil ofte være lang. Simpelthen igen, fordi at der er så høj en kvalitet og så høj en pris. Så fra at man går hen og opdager den her trend, som skaber den her problemerkendelse, så går man ind og søger på Montanas hjemmeside, som fungerer som informationsformidler. Og så begynder man måske at vurdere alternativer, selvom Montana selv nævner, at de ikke har en direkte konkurrent, men man begynder alligevel at overveje det, fordi den her kvalitet er der også andre, der har, og i forhold til den her pris, så har man mange andre muligheder, altså alternativer. Så går man så ud i købsbeslutningen, og der er det jo enten, at man kan gå ud til forretningen, og der er der også showroom, så man kan gå ud og kigge ved. Og så kan man, hvis man, der vil man jo første gang, vil man jo ofte igen stadigvæk være i tvivl om købet, fordi det har så høj en pris. Så derfor vil man måske igen komme hjem, og så vil man faktisk hoppe tilbage i beslutningsprocessen og begynde at informationssøge igen. Så man kan sige, at den her beslutningsproces, den bliver lang, og den kan også blive trukket ud alt efter hvilken person man er. Og efterkøbsadfærden vil selvfølgelig også finde sted, da det jo er et møbel, og det vil sige, at man besidder det her produkt i relativt lang tid. Fordi det er ikke, som Montana også nævner i blog 1, så er det ikke noget, som slides så hurtigt op. Udover det, så kan man også sige, at igen, noget som bliver nævnt i blog 1 i bilagene, at Montana har en forholdsvis høj pris som brugt, altså efter møblerne er blevet brugt. Og det vil så igen kunne sige, altså det vil så forlænge selve efterkøbsadfærden. Og derefter så foretager man så købet eller ikke købet, efter man har gennemgået alle disse trin.